Ligevægtsreaktioner kan forskydes ved at lave ydre indgreb i dem, og i dette forsøg skal det undersøges, hvordan forskellige indgreb kan påvirke en ligevægt. Det er nemmest at observere sådan en indgreb, hvis man arbejder med molekyler, der er farvede, og med reaktioner, der sker øjeblikkeligt. I det her forsøg der arbejdes med reaktionen mellem jern-3-ioner og thiocyanat-ioner, og der dannes et kompleks af jern-3-thiocyanat. Jern-3-ionerne fås fra jern-3-fluorid, som er gult, thiocyanat fås fra kalium-thiocyanat, som er farveløst, og jern-3-thiocyanat fås altså, når disse reagerer, og dette stof er rødt. Jern-3-fluorid og kalium-thiocyanat opløses nu i hver sin koniske kolbe, og disse blandes i et bæreglas, og det kan tydeligt ses, at reaktionen sker med det samme. Opløsningen fortyndes og justeres, til den har en passende farve at arbejde med, og man er generelt i dette forsøg ikke så optaget af kvantiteten af det stof, man bruger, da undersøgelsen alligevel er kvalitativ. Offscreen fortyndede jeg opløsningen yderligere, da den i det første forsøg, jeg lavede, var for koncentreret til, at man kunne se indgrebene. De første indgreb, der skal undersøges, er tilføjelsen af forskellige stoffer til vores opløsning. Til dette overføres den samme mængde af opløsningen til fire brønde i en brøndplade. Den første brønd bruges som reference, og der gøres ikke yderligere ved den. I den anden brønd tilsættes et fast jern-3-klorid, i den tredje tilsættes et fast kalium-thiocyanat, og i den fjerde tilsættes enmolær fosforsyre. Bemærk, at man i den fjerde brønd kan se, at der dannes et bundfald, som faktisk bliver mindre tydeligt, når jeg rører rundt i opløsningen. Næste indgreb, der skal undersøges, er temperaturforandring. Så her fyldes den samme mængde af opløsning i to glas. Det ene glas lader man stå ved stuetemperatur, mens at det andet glas puttes i et varmebad, hvor man hælder kogende vand. Det er her vigtigt, at man spilder en masse vand ved siden af. Meget vigtigt. Når videoen her spoles hurtigt frem, kan man faktisk godt se forandringen, der sker i farven i det glas, som bliver opvarmet. Men normalt vil man efter et stykke tid tage glasset ud og sammenligne de to glas for at se farveskiftet. Til sidst undersøges indgrebet at fortynde opløsningen. Her fyldes den samme mængde af opløsning som i det sidste forsøg, men i et nyt glas, og der hældes ekstra vand i dette glas, så opløsningen bliver fortyndet. Opløsningen bliver naturligvis sværere farvet af at blive fortyndet, og det er derfor ikke rimeligt at sammenligne de to glas fra siden af hinanden. Men sammenligner man dem ovenfra, sammenligner man stadigvæk den samme stofmængde af molekyler. Her kan det altså ses, at den fortyndede opløsning ikke bare er blevet tyndere, men den har også skiftet farve. For at illustrere, at det sidste her er et ligevægtsfænomen, kan man lave en sammenligning med et ens forsøg, hvor man bruger undermættet kaliumpermanganat. Kaliumpermanganat er violet, og når man fortynder, kan man igen her se, at opløsningen set fra siden bliver tyndere. Men kigger man for oven, kan man til gengæld se, at der ikke her er sket nogen forskel. Dette kan altså forklares med, at man kigger på det samme antal permanganationer, når man kigger ovenfra, og det kan også forklares ud fra Lambert-Beers lov. Da jeg nu er færdig med forsøget, legede jeg også en lille smule med resterne, jeg havde tilbage. En gammel anvendelse af denne opløsning er, at det har været brugt som teaterblod, hvor blodet i første omgang gerne skulle være skjult. Man kan se den effekt ved, at jeg væder min hånd med noget af jern-3-kloridopløsningen, og derefter væder jeg en kniv i noget af kalium-thiocyanat-opløsningen. Mens at kniven er våd, kan man stryge hånden med den sløve side af kniven, og man kan her se, at det røde jern-3-thiocyanat-kompleks dannes. Dette her bør selvfølgelig kun gøres med fortyndede opløsninger, og man bør vaske sine hænder meget grundigt, efter man har gjort det, da alle de kemikalier, vi bruger, er hudirriterende. Derudover er de forskellige indgreb i ligevægten også bare flotte at observere, hvis man har en opløsning, hvor man ikke laver nogen omrøring. Her kan det ses ved, at jeg skiftevis tilsætter jern-3-klorid og noget fosforsyre til en opløsning, der bare får lov at stå.
Og det var, hvad jeg havde at vise dette forsøg. Der er flere videoer inde på kanalen, og hvis man gerne vil se noget af den teori, der hører til forsøget, så kan man tjekke de her to videoer ud.